Må jeg ikke have lov at snakke med hende? Tommy, må jeg ikke have lov at snakke med hende? Jo. Jeg ringer op nu. Jeg skal lige have lytter på. Nej, du skal bare give mig. Hallo? Morten har udnyttet mig. Nå for satan. Han har gjort det igen. Hvad siger du? Højere og udnytter mig. Efter 5 minutter. Hvad siger du? Vi skal giftes i aften. Hvad? Mig og Morten, vi skal giftes. Yeah! Så er der børnepenge. Hallo? Love you. Har man blevet gift eller hvad? Der er børnepenge. Romantiker. Det var min far. Det er sgu ikke min kæreste, det var min far, der ringede. Ej, nu planlægger han jo helt en stor.